Jeg havde da gået i skole. Ja. Seriøst havde det. I rigtig mange år. Jeg synes, det var... Jeg tror, at det, jeg spurgte oftest om, det var, hvad skal jeg med det her? Hvad er meningen? Hvad skal jeg bruge det til? Og jeg havde svært ved, og især på de naturfaglige fag, og forbinde mig med, at jeg kunne bruge det til noget. Senere har jeg fundet ud af, at jeg gik glip af en masse, fordi jeg kan jo se mine børn, og senere som lærer har jeg set de naturfaglige fag udfolde sig dødinspirerende. Men der var meget, jeg ikke fangede, meget, jeg ikke havde lyst til, meget, hvor jeg synes, jeg spildte tiden. Så var der nogle lærere, som var inspirerende, som kunne noget med kemien i klassen, med relationskompetencer, kalder vi det jo senere her. Men de kunne noget, og dem, der så i danskundervisningen og især dansk og historie, var jeg meget glad for. Men mest det, jeg selv opsøgte. Ikke så meget, altså når jeg forbandt mig med det, så var det, jeg selv fordybede mig i det. Jeg var dybt interesseret i arkeologi og drønede rundt på min cykel til alle arkeologiske udgravninger i området. Og derfor interesserede jeg mig for historie. Hvorfor? Hvor? Det var i Tønder. Okay. På Tønderkanten. Jeg blev taget under vingerne af arkeologerne, der gravede. Særligt var der den derværende rigsantikvar, P.V. Glob. Af en eller anden grund, så syntes han, at det var cool, at en 11-12-årig knæk kom cyklende 20 km for at se hans udgravninger. Så jeg gik ligesom i arv fra den ene udgravning til den anden. Og på den måde, så gav det mig noget. Altså det, at det var en autentisk læring. Det, at jeg var med, at det var for alvor, så at sige, gjorde, at jeg var virkelig interesseret i at lære mere om det. Så jeg begravede mig i tidsskrifter og bøger om jernalder og stenalder og hvad det ellers var, vi gravede i. Ja. Så det var, man kan sige, det var den ydre verden, der gjorde, at der var noget i skolen, jeg var optaget af. Mm. Tog du så med ind i klasselokalet og var interesseret i historie også? Og... til dels. Mm. Altså, det var sådan lidt specielt, at jeg var sådan en knægt, der interesserede mig for det. Så nej, det gjorde jeg vist ikke. Datidens undervisning var heller ikke sådan, så det var min. Det var mit, det jeg kom med, der var interessant. Mm. Det var mere en undervisning, hvor altså vi læste i bøger om historien. Ikke? Ja. Ja. Nå, den var ikke så til stede ved andet, så? Nej, nej, nej. Jeg var også oppe, vi havde en super god dansklærer. Mm. Derfor var jeg interesseret i... Derfor... Og der kan man sige, det var egentlig også det udefra. Jeg var virkelig glad for at bruge min tid på biblioteket. Og tog stabler af bøger med hjem. Som 7-8-årig, der sad jeg og lavede små notater på, når jeg havde læst en bog, så hvilken bog, og jeg havde læst, og hvor mange sider det var, og lavede sådan statistik på det. Så jeg slugte bøger, mm-hmm. Og gjorde det gennem hele min skoletid. Man kan sige, så jeg havde sådan en grundviden om litteratur, men heller ikke den var særlig brugbar i skolen. Jeg var god til at fortolke det, jeg læste. Men
men i virkeligheden var det ikke særlig relevant i forhold til den danske undervisning, vi havde. Mm. De higer og søger, ja. Gamle bøger. Ja, ja. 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 Men det gjorde du så i din fritid? Jamen, ja, det gjorde jeg i min fritid, og man kan sige, det var primært bedsteforældre, som jo ligesom var inspirerende også. Der var gode fortællere, som gav en interesse for sprog og for litteratur. Og de havde tid til at... Det var det. Ja. Det var det, de havde tid til at... Altså, jeg synes jo, god læring kræver nærvær og kræver interesse. Og at møde eleven. Mm. Der hvor eleven er, ikke? Og det kan man ikke sige, at dertidens undervisning udbredte sig ved. Så det at blive set og hørt og taget alvorligt på det, man har oplevet på, det er jo typisk det, der inspirerer til at lære mere. Mm. Ja. Og det er bedsteforældre mega gode til. Ja. Og være der, når barnet er der. Det er ikke så travlt som regel. Og så har de også tålmodighed. Også det. Ja. Og så et livs visdom, kan man sige. Ja. Mm. Ja. Ja, fordi altså, det der nærvær, det er jo vanskeligt at få til i en klasse på nogen 20, ikke? Det tænker jeg ikke. Nå, det tænker du ikke? Nej. Altså, det første handler jo om at møde eleven. Mm. Og finde ud af, hvad er det, der optager eleverne. Og ved at arbejde med det, eleverne er optaget af, det de er motiveret af, så kommer engagementet, og kommer jo derved også nærværet. Så nærværet er jo ikke nødvendigvis, at man sidder en til en. Men nærværet er, at der er noget på spil, at der er engagement, at eleven kan mærke, at jeg vil dig. Og det kan man jo godt gøre med flere på en gang. Hmm. Tænker jeg også, altså, men det synes jeg også var en af de største udfordringer på filmskolen, det var det der med, når du havde, det var lidt nok, når du havde 6 elever, ikke? Ja. Fordi det var lidt kul, og så havde man 6 deciderede fagmæssige elever, ikke? Men det var lidt en udfordring, når du havde 36. Ja, det er klart. Så foregik det på nogle lidt andre præmisser. Men det handlede vel også om strukturering af undervisningen. Hvis det var en forelæsning, er det klart, at det kan være svært. Så bliver det også lidt en forelæsning, når der er 36, ikke? Ja, men mindre man strukturerer den anderledes. Mm. At man, altså, der er mange måder at strukturere den undervisning på, men man kan jo lave en ramme, som du talte om før. Mm. At du gør for dig selv, at du laver en ramme for dig selv. Og inden for den ramme bevæger du dig så. Og det kan man jo som lærer. Man kan lave en ramme. Og i den ramme også møde eleverne. Altså, hvis vi giver et eksempel, så arbejdede vi på Langebergskolen meget med projektbaseret læring. Og det kunne i første klasse være ud fra et spørgsmål. Hvordan bliver det federe at være ansigt på Langebergskolen? Det var man. At være ansigt? Ja. Fordi man vil gerne arbejde med naturfaglige områder. Man kan også gerne arbejde med dansk. Man kan gerne arbejde med at få børnene ud af skolen. Så rammen var, hvordan bliver det federe ved ansigt? Men når nu der er nogle børn, der har læst Harry Potter, når de kommer i første klasse, og der er nogen, der skal til at lære om bogstaverne, så er der jo meget forskel på, hvad er det, de her børn? Og så skal vi
skal vi undervise ned til gennemsnittet, så er der nogen, der ikke kan følge med, og nogen, der keder sig. Og så kan man jo organisere det anderledes, sådan så man ligesom grupperer dem, eller man giver dem lov til at arbejde med forskellige områder. Og det har lærer jo gjort altid, men det at møde dem på noget, der interesserer dem, og finde deres motivation og lade dem gå i dybden med fad. Det var det, som vi var optaget af, at finde måder at fordybe os på sammen. Mm. Så jo, jeg tror godt, man kan gøre det nærværende, eller jeg ved, man kan gøre det nærværende for mange. Mm. Men det kræver en organisering og en didaktik, som man så øver sig på. Mm. Men hvordan får man den arbejdet ind så? Jamen det gør man ved, at jeg kan sige det helt konkret, hvordan jeg gjorde. På Langbjergskolen i Humlebæk, der efterspurgte personalet, at vi fordyber os. Men på det tidspunkt var der jo 3.000 fællesmål. Og personalet var frustreret over, at hele tiden skøjte i overfladen. At aldrig opleve, at vi går i dybden med noget. Så blev det så senere kogt ned til omkring 1.000, men hvor med alting er, så var der en efterspørgsel på sammenhæng og fordybelse blandt personalet. Jeg hørte et oplæg fra en amerikansk lærer fra den skole, der hedder High Tech High i San Diego. Og så kom jeg hjem til medarbejderen og sagde, jeg har set lyset. Og så grinte de, og så sagde jeg, men jeg har også inviteret læreren til at komme og fortælle os om, hvad det er, de kan. Mm-hmm. Og på den skole, High Tech High i San Diego, er de maks. Altså, de har rigtig mange udfordrede børn. Mange forskellige sprog, mange, der kommer fra ressourcer, svage familier. Mm-hmm. Så det de kan, det er at motivere, på trods af, at eleverne kommer med udfordringer. Mm-hmm. Så det kommer der fortalt om, det der hedder projektbaseret læring. Okay. Og så diskuterede vi det i medarbejdergruppen gennem nogle møder, og så blev vi enige om, det gør vi. Ikke at kopiere, men vi gør det på vores måde. Og det jeg sagde til dem, det var, vi går alle sammen i læring, fordi jeg har ikke løsningen. Som ledelse, som medarbejder og som elever, vi går alle sammen i læring. Og det vil sige, det blev et fælles anliggende. Målet var vi enige om. Det var, at det skulle være en fed skole. Det skulle være en skole, børnene ikke ville hjem fra. Og der skulle være to. Når vi havde sådan elevatormålet, elevatortalen, det handlede om, at det skulle være en fed skole, og de skulle lære mere, end de ellers ville gøre på en traditionel undervisning. Så de skulle blive dygtige, og eleverne skulle maks trives. Og derved jo var der også indirekte, at medarbejdere skulle maks trives. Mm-hmm. Så det var det helt enkle mål. Og efterhånden blev det selvfølgelig foldet ud i værdier og visioner, men det helt enkle mål fra starten var, at vi skal lave en skole, eleverne ikke vil hjemmefra. Mm-hmm. Og så handlede det om at begynde at lave en kultur på stedet. England har de har et ord, der hedder learners, og det er svært at oversætte til dansk, men ønsket om at konstant være i læring. Mm-hmm. Du fortalte før, at du har det fedt med selv at være i læring, og du faktisk trives godt, når du er og udfordrer dig selv med læring. Mm-hmm. Og det er det, der kendetegner en god skole, at elever og medarbejdere elsker at være i læring. Og sætter sig nogle mål på, du sagde, at du gav os eksempler før, det at være lidt presset, gør, at man skal op og slå på tæer. Og
Og det gjorde medarbejderne ofte med eleverne. De pressede dem. Nogle konkurrencer, som de så fik appetit på ved at vinde dem. Mm-hmm. Altså, det blev ud af 1500 klasser i landet, vandt de historiedysten, eller fik forskerprisen, eller hvad der nu måtte være. De pressede dem ved at sige til, invitere forældrene, om 6 uger skal I til koncert. I en, og gik ned og fortalte ungerne det. Vi har inviteret jeres forældre. De skal til koncert om 5 uger. Det er jer, der skal spille. Og den er. Og det blev en helt fantastisk koncert. Ja, vildt koncert. Fantastisk. Mm-hmm. Eller det, som vi efterhånden fandt ud af, det var, hvis de projekter, vi arbejder med, betyder noget for nogen, ændrer noget for nogen, mm-hmm. gør noget godt for nogen, så bliver det bedre. Så bliver det en bedre læring. Mm-hmm. Man kan sige, i den virkelig klassiske konvention, hvor vi nogle af os har været, at man skrev en stil, og så fik man den tilbage med røde notater eller streger på, der hvor fejlene var. Mm-hmm. Det er der ikke ret meget motivation i. At man skriver, at man, ens arbejde er for læren, mm-hmm. det dør man hurtigt på. Men hvis det har en betydning, det man laver. Vi havde en 4. klasse, som lavede en lille bog, som kom til at ligge op på Rådhuset, som var en lille guide til familier, der flyttede til kommunen. Ikke til forældrene, men til børnene. Okay. Hvor var det fedt? Hvor var de fede legepladser? Hvad kunne man deltage i? Og så videre. Mm. Så en lille, meget smuk bog, som var begivet til børnefamilien. Og på den måde, der er jo masser af børn. Børn kan så meget mere, end man tror. Mm-hmm. De har så meget mere forstand, hvis de bliver motiveret til at lave resultater. Mm. Som jo giver dem oplevelsen af, at det har en betydning. Det er at lære. Mm-hmm. Og at når de så får et sådan projekt, vil de også gerne sætte sig ind i det rent faglige, der ligger bag ved det. Mm-hmm. Altså, hvis jeg skal lave en guide til familier, der kommer, så vil jeg jo gerne have et sprog, der er værd at præsentere. Mm. Jeg vil egentlig faktisk også godt lære at sætte punktummer. Men hvis det er modsat, jeg skal bare lære at sætte punktummer for at sætte punktummer, så er det dødssygt. Mm. Så på den måde, vi havde en fantastisk knæktur, som jeg havde en snak med på gangen på et tidspunkt, hvor han sagde til mig, prøv at høre, altså, dengang vi skulle lære med pi og omkredsen på en radius, tror du lige, det interesserede mig, som overhovedet ikke havde glemt det. Næsten samtidig med, at vi fik undervisning i det. Mm-hmm. Men senere, da vi så begyndte at arbejde med projekter, der skulle vi designe vores egen cykel. Og så kom jeg i tanke om det, og så gik jeg ned til vores matematiklærer og spurgte ham, hvad var det lige med den der omkreds? Ja. Og nu kan jeg huske det. Og det er bare sådan et godt eksempel på, at hvis det giver mening, det man arbejder med, og hvis børnene har ejerskab til det, de arbejder med, der skal de nok få det lært. Mm. De børn er i virkeligheden super optaget af at lære. Jeg ved ikke, om du har set en børnehaveklasse, der starter. Første dag i skole, ikke? Ja. Det er jo virkelig, fuck man, nu skal vi i skole. Det er for fedt. Og så går der lige nogle år, og så er de skoletrætte. Mm. Og det er jo ikke sådan noget, børn er født med. At blive skoletrætte i 4. og 5. klasse. Det ligger ikke sådan i generne. Nej. Så der er kun et sted at kigge hen, det er skolen. Mm-hmm. Altså, hvad er det, skolen gør, når de bliver trætte så hurtigt? Mm-hmm. Og når de så skal i efterskole, så er det, hvor er det fedt. Mm-hmm. De græder, når de skal hjem. De bliver der i weekenden. Jeg har haft unge, mine egne børn har gået på efterskole. De vil ikke hjem. Og de er i skole fra morgen til aften, de elsker det. Og det handler jo ikke kun om
at de har et tæt kammeratskab, og at de bor der, og det bliver en anden kultur. Det handler også om, at efterskolerne er dygtige til at lave læring på en anden måde. Mm. Så jeg plejer at sige, hvad gør vi med det, vi ved? Vi ved, at børnene keder sig. Vi ved, at det er ikke nogen stor succes. Jeg tror, det er 16%, vi er oppe på. Der bliver dårlige læsere. Jeg tror, det ligger omkring 13%, der er dårlige til matematik. Vi ved, at i hver 9. klasse, der er, jeg tror, det er 19% af eleverne, der pjekker en gang hver 14. dag. Vi ved en masse om trivsel og om faglig udbytte. Men vi rykker ikke på det. Mm. På trods af, at der er masser af skoler rundt omkring, både i Danmark, men også i udlandet, som går andre veje end den traditionelle skole. Playful Learning, som Lego-fonden finansierer, er en vej. Projektbaseret læring er en anden vej, som rundt omkring i verden, og også herhjemme, får mere og mere udbredelse. Og jeg er ikke særlig... jeg er ikke tilhænger af den ene eller den anden vej. Jeg er tilhænger af, at børn lærer noget, og de trives i skolen. Når nu de skal være der så lang tid, så synes jeg, det er utrolig synd, at vi præsenterer dem for noget, som vi ved. Vi ved, at det ikke virker for mange af dem. Mm. Vi ved også, at der er, der er masser af børn, som kommer igennem skolen og kommer godt ud på den anden side. Mm. Men vi har en fantastisk lærerstab herhjemme. Meget, meget veluddannet. Men efter min mening, så bliver de... Altså, det er alt for stram en ramme, og de burde ledes og anspores til at lave en helt anden undervisning. Mm-hmm. Ja. Ja, fordi der er jo ikke noget, altså der er ikke noget læringskrav på den måde med, at det skal følge et reglement. Altså du kan jo lægge det op i, som du selv siger, projektbaseret eller relativt frie rammer indtil... Der er intet i, hvis vi tager folkeskoleloven, som hindrer at lave en undervisning, der er projektbaseret. Mm. Det, resultaterne fra Langebjergskolen viser, at eleven bliver dygtigere, og såvel elever som medarbejdere trives bedre. Det var vores målinger på de data, vi havde vist helt klart, at der var udbytte på begge parametre. Mm-hmm. Medarbejderne trivselsundersøgelser viste helt klart, de havde det bedre som med at arbejde på skolen. Elevernes data viste helt klart, at de gik fremad, og vores faglige resultater blev bedre. Ja. Men jeg sidder også bare og tænker på, hvis jeg tager min egen erfaring som filmskolen, ikke, og hvad er det så der måske er en forskel på det? Ikke? Det er jo om noget projektbaseret læring, ikke? Fordi altså, du laver de her øvelser, som så bliver sværere og sværere i grad, som så afslutter, hvor du så slutter med en afgangsfilm, som så er dit visitkort til en filmbranche, og ligesom også afspejler, hvem du er som filmskaber. Mm-hmm. Fuldstændig ligegyldigt. Altså, på alle parametre, altså på alle, i alle funktioner. Ikke? Men det der så er, altså den undervisning, som foregår, den er jo fokuseret rundt om projekterne. Det vil sige, du får de redskaber, du skal bruge for at kunne løse projektet i en eller anden. Mm. Og så bliver det lagt op til dig. Altså det er... Den højeste grad af læring, den så jeg jo altid efter, at jeg havde været et stykke tid, det var det der med, at jeg kunne sige ting et utal gange. Ja. Du skal ikke gøre det. Ja. Du skal gøre det på den her måde. Ja.
Men det var ikke før, at eleven følte det på egen krop, mm-hmm. og selv begik fejlen, ja. At de forstod det. Ja. Jeg har en dejlig historie fra Langbergskolen. Hvor skal jeg starte? På et tidspunkt så kommer børnehaveklassen, kommer en af Bodil kommer med et par elever, og så siger hun, Søren, må vi ikke godt rydde op ned på stien op til skolen? Det var egentlig uden for skolen, men ungerne havde snakket om, det var altså ikke fedt, at når man kom til vores skole, så var der ligesom så meget affald ned på stien. Det synes jeg var en god idé. Det var eleverne, der havde initieret det, og de ville gerne arbejde med skrald og affald og så videre. Så kom resten af indskolingen og sagde, Søren, hvis de må, vi kunne også godt tænke os at arbejde med affald. Og så spredte det sig. Og efterhånden så var hele skolen optaget af bæredygtighed over en bred kamp. Op i 9. klasse, der arbejdede det med, hvorfor er noget affald? I går var det en dyr frakke, der var købt. I dag er det genbrug og affald nærmest. Og de begyndte at lave kemiforsøg, hvordan laver man mælk om til olieprodukt. Man kan bruge mælk i stedet for olie. Og der var masser af gang i hele skolen, som handlede om affald og bæredygtighed osv. Så var der nogle medarbejdere, som tænkte, der er der noget med et grønt flag. Vi må kunne få et grønt flag, hvis vi bliver med det her, som vi kan hejse over skolen og vise, hvor stolte vi er over, vi er en skole, der arbejder med bæredygtighed. Mm-hmm. Det gjorde det, og det fik de skaffet til os som skole. Borgmesteren kom og hejste flaget, og alle var stolte. Så var der nogle elever, som begyndte at skrive til mig, efter at vi havde haft den her... Det endte med en stor udstilling, hvor borgmesteren kom, og vi udstillede hele vores proces og alle de produkter, der var kommet ud af. Mm-hmm. Så begyndte eleverne at skrive til mig, Søren, vi har jo faktisk meget mad, som bliver smidt ud fra skoledagen. Der er mange, der ikke spiser deres madpakke og så videre. Skal vi ikke have nogle høns, så kan de få maden. Mm-hmm. Og jeg fik faktisk rigtig mange henvendelser fra ungerne. Og jeg tænkte, det skal jeg sgu ikke have høns. Jeg tænkte ræve, jeg tænkte rotter. Jeg tænkte, og hvem skal passe de høns? I sommerferien? Ja. Jeg så sådan en ekstrabladsoverskrift, der hed, høns dør af sult på Langbergskolen, ja, dyreplageri og så videre. Jeg var virkelig ikke motiveret for, at vi skulle have dyr. På skolen, fordi jeg så problemer, og jeg så ikke ret meget positivt, udover at de kunne spise madbakker. Nå. Så kommer Charlotte, der var vores læsevejleder, sammen med fem knægte fra 4. og 5. klasse, som vi har fået fra andre skoler, men vi har fået dem primært, fordi de er udfordret på læsning. Mm. De fleste af dem er ordblinde. Men skolen havde et ry for, at de udfordrede elever fik det godt på Langbergskolen. Mm-hmm. Nå, hun kommer, og så siger hun sådan, prøv at høre her, vi vil gerne bygge et hønsehus. Og vi kunne faktisk godt tænke os, at det er os, der bygger det. Hvad siger du til det? Så trak jeg, du ved, den der skolelederkort, der hedder, man blev skuffeleverne. Mm-hmm. Men jeg sagde, prøv at høre, så bliver jeg nødt til at lave en plan. Jeg bliver nødt til at lave et budget, og jeg bliver nødt til at lave en projektbeskrivelse. Mm-hmm. Det gik de her 5-6 ordblinde elever tilbage med Charlotte, og lavede i løbet af 14 dage en projektplan og et budget. Så var det jo svært at padle bag baglæns. Ja, så havde du sagt af. Ja, og så, de var mega motiveret. Og for første gang oplevede Charlotte, at de var virkelig optaget af at lære mere. Mm-hmm. Så hun satte dem i gang med at lære om høns.
hvad skal de her spise sig nu, hvordan skal det, hvor mange kvadratmeter skal de gå på, og alt om høns. Mm-hmm. De ringede til nogen, der vidste noget om høns, og tog ud og snakkede med dem, og de var i så meget læring, meget mere end de havde været sammenlagt før i tiden. Mm-hmm. Nu var de optaget, nu var de motiveret. Så sagde de, hvem skal bygge det her, og hvem skal det finansiere det i det hele taget? De havde beregnet, det kostede 10.000. Og jeg sagde til dem, der står altså ikke lige 10.000 at blaffe på vores budget. Hvor skal de komme fra, de penge? Mm-hmm. Så gik de tilbage og tænkte, og så kom de dagen efter og sagde, vi har fundet på det, vi søger en fond. Ja. Og hvis man ved, hvor svært det er at få penge ud af fonde og i det hele taget at formulere sig mm-hmm. til en fond, så ved man, at de kom på arbejde. Mm-hmm. Men nogle tid efter... Fondsansøgning i 4. og 5. klasse, det, kan, det er en mundfuld. Det er det, men det siger noget om, hvad elever kan, mm-hmm. hvis de er motiveret. For de fik 10.000 fra få fonden. Mm-hmm. Og så sagde jeg, hvem skal bygge det? Så gik de tilbage og skrev til en af fædrene, som var taget til Sverige for at arbejde. Og han havde ikke set ham i meget lang tid, far. Mm-hmm. Og det var så, vi alle sammen var rørt, da far så kom og havde taget en uge fri fra arbejdet, og knægten og far, de arbejdede sammen og fik bygget hønsehus. Mm. Nå, vi har haft masser af besøg, og jeg har været på konferencer, og jeg har næsten altid fortalt den her historie. Ja. Fordi der er den læring i det, at jeg tog fejl. Mm-hmm. Og hver gang jeg har fortalt den, og eleverne har været der, så har jeg jo rollemodel for, hvad gør vi på skolen. Og det, at jeg tog fejl, men eleverne viste mig, at jeg tog fejl, og der kom faktisk noget rigtig, rigtig godt ud af det, mm-hmm. blev sådan en dominerende historie på skolen, at det gør ikke noget, man tager fejl. Ja. For der kan komme noget godt ud af det bagefter, hvis bare man bliver ved med at arbejde på det. Mm-hmm. Og det, der skete med hønsehuset, det var så, at vi havde nogle piger især, men vi havde nogle elever i hvert fald, som var skolevægrere, som nogle af dem havde også angst. I hvert fald var der nogle piger, som havde svært ved at komme i skole, og som var udfordret på forskellige måder. De blev vores hønsespecialister. De mødtes med Anja, vores fantastiske ressourcepædagog, og så havde de fredagsmøde. Anja lavede varm kakao, og så blev der holdt møder. Og der var ikke en af dem, som ikke kom. Altså med mindre de lå med 40 feber derhjemme, så kom de til møderne. Mm-hmm. Og var med til at lave planer for hønsene for den kommende uge. Hvem skulle passe, hvem skulle fodre, hvem skulle, og whatever. De her høns, de levede som, du fatter ikke, hvor tamme de blev. Mm-hmm. De sad op i vinduerne, når børnene var inde og havde undervisning. Mm-hmm. Så sad de op i vinduerne og pikkede på ruderne, hvor de skulle komme ud. Ikke? Og når de så kom ud, så bar ungerne rundt på de her høns. Ja. Det blev en fantastisk historie, ikke kun fordi det lykkedes, men også fordi det blev et symbol. Mm. Og da jeg stoppede her med at være skoleleder på skolen, så var noget af den historie, der gik igen i talerne, det var hønsene. Mm-hmm. Fordi det blev et symbol på, at noget kan starte hos ungerne. Mm-hmm. Motivation hos ungerne. Skolelederen kan tage fejl på det, og det bliver alligevel en succes. Mm-hmm. Fordi at vi tager ved lære af vores fejl. Ikke? Mm. Så på den måde, så lærte ungerne gennem mig, at fejl gør ikke noget. Men det er også noget at gøre med, hvordan skaber man det rum, så man, der er faktisk et sted, man kan byde ind med den slags ting. Ja. Men det gør man jo ved... Det gør man jo ved, for det første, at tro på, at eleverne, de kan bidrage. At det ikke er en undervisning, når du som lærer er den, der skal fortælle ungerne, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Hmm. Men at du stiller dig ved siden af ungerne
og så går på opdagelse. Og så er det klart, at det, jeg tror ikke på, at børn har ansvar for egen læring. Men jeg tror på, at det er medarbejderne, der sætter rammen og også er ansvarlige for, at de lærer det, de skal rent fagligt. Mm. Så det handler om, det er at være dygtig til at stille sig ved siden af og så gå på opdagelse og blive learners, som englænderne kalder det. Men det at elske at lære noget. Jeg har mange, mange gange oplevet lærere med pædagoger, som har sagt, vi skal i gang med et eller andet, jeg aner ikke noget om det. Men hvor bliver det spændende? Mm-hmm. Der er en fantastisk amerikansk lærer, der hedder Ron Berger, som har været foregangsmand, har undervist på den her måde i rigtig, rigtig mange år. Og han allierede sig med videnskabsmænd på universitetet. Mm-hmm. Og så gik han sammen med hans 5. og 6. klasse på opdagelse, men supporteret af universiteterne, og lærte metoder til videnskabelige undersøgelser. Og det kunne ungerne lige så godt gøre, som når de blev ældre. Pointen er, at han turde kaste sig ud i noget, der var virkelig svært. Ikke? Og det har jeg set så mange gange på Langebergskolen også, at medarbejderen kaster sig ud i noget, de ikke aner noget om. Men fordi de har den gejst til at gå ind i det, så lærer de, og så lærer ungerne sammen med dem. Og det giver motivation og engagement. Men det der jo kræver som ledelse, det er at give det fri. Mm-hmm. At sige, jeg tror på, at når I går i dybden med noget, så lærer I også det, I ikke arbejder med. Fordi vi havde engang besøg af medlemmer af Folketinget på skolen. Mm-hmm. Og vores skoledirektør Mads, som på alle mulige måder var opbakkende, men han var også drillende. Han sagde en dag, mens der var besøg fra Folketinget, han sagde, Søren, hvad kan det være, I ikke ligger højere i gennemsnit? Vi lå på 8,6, og det var jeg ret godt tilfreds med, gennemsnitligt set, mm-hmm. på vores afgangskarakterer. Og så bryder elevrådsform man ind, og hun siger, jamen Mads, du har helt misforstået det. Vi er faktisk godt tilfreds med de 8,6. Men det, der er det væsentlige, det er, at vi jo udvikler os personligt. Da jeg startede med at have den her form for undervisning, der gik jeg i 4. klasse. Mm-hmm. Og der var jeg en genert lille indadvendt pige, mm-hmm. som ikke turde sige noget højt i klassen. Nu er jeg elevers formand. Mm. Og det er jeg, fordi at jeg har lært gennem at arbejde med projekterne, at modtage kritik og give kritik, at kommunikere, at kunne vurdere, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Så jeg har lært noget på den her måde, som jeg ikke ellers ville have gjort i en traditionel undervisning. Mm-hmm. Og det synes jeg, det er det, det handler om, at vi giver ungerne en personlig udvikling, samtidig med, at de har oplevelsen af, hvad er kvalitet. Altså, at de har oplevelsen af at kunne skabe noget kvalitet, for når de kommer ud af skolen, så er der ingen, der er optaget, om de fik et 7-tal eller et 10-tal. De er optaget af, kan de samarbejde? Har de noget at byde på? Hvad er det for en personlig karakter, der de har? Men også, har de oplevelsen af kvalitet? Har de oplevelsen af at gøre deres bedste? Det er det, som jeg synes, vi som skole skal give dem videre. Men er det målbart? Altså, fordi det ofte kommer man til at sige, altså
Der findes jo alt det der, hvis du går ind på din geo for eksempel, så bliver en skole målt på karaktergennemsnittet og på trivselsrapporten. Øj, hvad gør jeg det her? Ja, skidt med det. Jamen, det er jo klart, at det er ikke målbart på samme måde, som at give karakter. Mm. Og det er jo også en rigtig god snak omkring, hvordan måler man det? Eller hvordan værdisætter man det? Ja. Den snak tror jeg ikke, at man er færdig med. Men det er jo klart, det foregår ikke på samme måde på tal, men som i en samtale. En af de måder, vi målte det på, hvis man kan sige det sådan, det var ved at lave udstillinger. Mm-hmm. Udstillinger bredt fortalt. Når vi når vi var færdige med et forløb, så blev det udstillet. Hvis vi går tilbage til, hvordan bliver det fedt at være insekt på Langbjergskolen, så var udstillingen, dels var det forældrene, men forældre, kan man sige, er de mest taknemmelige. At vise et projekt til. Så man kommer ikke så meget op og stå på tæer, når det er over for forældrene. Mm. Men selvfølgelig skal forældrene inviteres. Men det, der var tilfældet her, det var, at første klasses eleverne havde haft samtaler med kommunens gartnere, som var inde og servicere de grønne områder. Og de havde haft samtaler med dem om, jamen, der var en frugtplantage på skolen. Hvad kan det være, I slår græsset over ved frugtplantagen? For vi har jo lært, at det er insekterne, der bestøver. Det havde de en vældig god snak omkring. Mm-hmm. Endte med, at førsteklasses eleverne fik overbevist gartnerne om, at græsset skulle ikke slås lige derovre. Det var selvfølgelig gartnerne, der blev inviteret til udstillingen, og de fik en samtale omkring den proces, de havde været igennem, hvad de havde lært, hvad det faglige udbytte havde været. Og der stod de på tæer, for de ville gerne overbevise gartnerne om, at deres forløb havde været et godt forløb, og de ville gerne have samtalen med gartnerne. Så på den måde kan man sige, ja, et tal, okay, man ikke karakter i første klasse, men man kunne godt have givet et eller andet tal, hvis man havde villet det på kvalitet. Men samtalen var meget mere værdifuld. De fik en feedback fra gartnerne, som var enormt værdifuld. Det er jo ægte faglighed. Nemlig. Nemlig. Ja. Det var super god pointe der, så undskyld, jeg lige forstyrrede den lidt der med... Ja, det er jeg. Med en lille kop. Jeg skal lige på det her tørret af, så vi ikke har... Nå, vi har hjælp. Jeg kan også lige tjekke, at du er her. Har I selv sat køkkenet i, eller var det også allerede? Nej, det var selv sat i. Et svanekøkken, ikke? Nej, eller? Det er IKEA. Nå, det er IKEA, det ligner det samme. Hvor har du skrevet? Vi kører sådan med en pose. Der er ikke en pose. Jo, der er vist en pose her. Men hvordan arbejder du så selv med det i øjeblikket? Er du konsulent så er stadigvæk, eller er du, fordi du er selv gået på pension? Mm. Og... Ja. Den arbejder sig lige her. Ja. Man kan sige, lige nu er jeg primært lønner. Okay. Med at vi jo... vi har jo købt gården her med 2 hektar. Mm-hmm. Og så har vi lavet en meget stor køkkenhave, hvor vi dyrker 2.000 kvadratmeter grøntsager. Mm-hmm. Og det er, jeg har haft have før, men det at gå i læring på, hvordan laver man det,
Mm-hmm. Det er fantastisk. Det elsker jeg, det er at lære nyt. Mm-hmm. Det er den ene, men så spørger du til, hvordan jeg arbejder med læring. Mm-hmm. Og ja, jeg gik på pension første i 7. Så den del af mit arbejdsliv, som jeg har varet. Jeg var skoleleder i 33 år, ja. På forskellige skoler, og endda var jeg lærer. Men jeg har stadigvæk, haft noget samarbejde med Lego-fonden og med Rockwool-fonden. Og så har jeg haft samarbejde med en skoleforsker, der hedder Louise Klinge, som har været optaget af relationskompetence, men også, hvad er det, der skal til for at lave god skole. Og vi har arbejdet noget sammen omkring, hvor man kan sige, at min del har været praksisdelen. Altså, han skaber med en god skole, og hun har stået for forskerdelen. Mm-hmm. Og så har jeg nogle skoler lige nu, hvor jeg støtter dem med supervision og rådgivning omkring, hvordan kommer man videre med at udvikle god skole. Mm. Så primært rådgivning. Men ledelsesdelen har jeg helt bevidst sagt farvel til. Det, som sagt, så har jeg gjort det 33 år. Det var det. Men jeg tænker, hvis jeg så inviterede dig ind til en aften inde på Stege Rådhus, hvor vi sad og snakkede lidt med de lokale skolemiljøer, så kunne du måske også være med på det. Mm. Ja. Det kunne være interessant, tænker jeg. Ja. I virkeligheden er det død enkelt, men det enkle er ofte svært. Ja. Fordi det handler om at skabe en god kultur. Mm-hmm. Og så handler det om at blive enige om målet. Som jeg sagde før, vi blev enige på Langebjergskolen om at skabe en fed skole. En skole, børnene ikke vil hjem fra. Mm-hmm. Og samtidig så arbejder vi med kulturen, med børnesynet. Vi arbejder med, at vi stopper med at lave specialundervisning til det enkelte barn. Mm-hmm. Fordi der bliver flere og flere børn, der har brug for specialundervisning. Og vi tror stadigvæk på, at der er børnene, der er noget galt med. I stedet for at kigge på den kultur, vi udsætter dem for. Ja, det virker lidt absurd i virkeligheden. Det er jo mærkeligt, at der bliver flere og flere børn. Ja. De bliver vel ikke født til at være udfordret. Nej. Thomas Nordahl, som er skoleforsker, professor i pædagogik, mm-hmm. og har arbejdet meget i Danmark. Han sagde for, jeg tror det efterhånden, det er 20 år siden, at de problemer, børn har i skolen, har skolen primært selv skabt. Mm. Og det er klart, at jeg underkender ikke, at der er udfordrede børn af den ene eller anden grund, som tager udfordringer med i skolen. Men der er rigtig meget af den måde, vi driver skole på, som skaber problemer på børnene. Som vi kunne undgå. Og vi kunne også gøre det lettere for nogle af de børn, der er udfordrede, hvis vi lavede om på skoledagen og skolemåden. Mm. Altså, det er jo lidt mærkeligt, at vi driver skole stort set på samme måde som for 200 år siden. Jeg tænker, der er ikke ret mange andre fag, der ikke har ændret sig. Du vil nøde af din bil repareret af en mekaniker, der gør det som for 70 år siden. Eller som tror, det er en hestevogn. Ja, bestemt. Jeg havde besøg, det var så på en anden skole, jeg var skoleleder i Randers i 15 år. Og du ved, der er jo stort set hver år, at der er jubilar, der kommer og besøger skolen, og de får en kransekage og lidt portvin, og er glade for at mødes med hinanden. Og i Randers havde vi jubilar, der for 70 år siden var gået ud af skolen. Så det var nogle halvgamle røver, vi havde besøg af, og det var mega sødt og rart.
Men det, der var slående, det var, at de var virkelig glade og rørt over, at den lignede sig selv. Mm. De havde tårer i øjnene over at se, at lærerværelset lå det samme sted. Og at deres eget klasselokale havde fået nye møbler, men ellers lignede det sig selv. Mm-hmm. Og jeg fik sgu næsten tårer i øjnene over, at det var tingens tilstand. At tingene ikke havde ændret sig. I så mange år var det stadigvæk genkendeligt. Men så havde de også haft en positiv oplevelse? Ja, det havde de, fordi at... Også mener jeg har gået der, tænker jeg. Også det, ja. Det var, men det rørt, det de var rørt over, var det, at de kunne genkende det. Mm-hmm. Ja. Ja. Men altså, der er jo ingen tvivl om, at børn jo udvikler sig, mm-hmm. og at børn for 70 år siden var anderledes end børn er i dag. Ja. Og børn i dag kan ikke undervises. Man kan ikke lære på samme måde, som man kunne for 70 år siden. Børns liv er anderledes, end det var for 70 år siden. Ja. Hele den digitale udvikling gør jo, at børn lærer på andre måder. Jeg havde en elev, som jeg sad og snakkede med på Langebjergskolen på et tidspunkt, og så fortalte hun mig, at hun var ved at lære japansk. Det var jeg ret imponeret over. Hvordan, spørger jeg. Mm-hmm. Jamen på YouTube. Ja. Hun lærte japansk på YouTube. Så i virkeligheden meget af det, som den traditionelle skole underviste i, behøver man ikke lære til. Nej, altså det mærker du også på sprogkundskaberne. Ja. Altså du har jo engelsk på et meget højt niveau i 4. klasse. Ja. Og det er jo ikke noget, de har lært på skolen. Nej, de har spillet sig til det. De har spillet sig til det, været på Discord. Ja. Så man bliver nødt til at spørge sig selv, at hvis de kan lære meget af det, som den traditionelle undervisning underviser i, mm-hmm. uden lærer, hvad skal vi så bruge lærerne til? Og det skal vi søge. Altså, vi har nogle fantastiske lærere og pædagoger, og det skal vi bruge til glæden, til engagementet, til at skabe motivation, til at se meningen med det. Det gør det digitale underviser ikke i at se meningen med det. Nej. Og når så mange børn i dag er udfordret, så handler det rigtig meget om, at de har mistet det at kunne se meningen. Og det er det, som personale skal kunne. Det er at tage dem med ind i det meningsfyldte. Det vil sige, at de skal være inspiratorer for ja. At være... Er der sådan inspiratører? Hvad hedder det blandt? Cirka. Nå, hvis medarbejderne er entusiastiske mm-hmm. i at lære om et eller andet, altså om det handler om, hvorfor er der PFAS? Hvad betyder det for os her i Stege? Er der PFAS i vandet? Og så videre. Der er masser af emner, man går dykke ned i, ikke? Mm-hmm. Sukkerrofabrikken dernede. De mennesker, der arbejder, hvem er de? Mm-hmm. Hvem findes de endnu? Hvad er der for en historie dernede? Ikke? Der er så meget, som man kunne dykke ned i, som kunne være spændende, som kunne give historieviden, men også kunne udvikle personligt. Ja, og så kunne bruge samfundet. Ja, det er jo det. Mm. At der er jo ikke ret meget inspirerende i en klasseværelse. Nej. Der er inspirerende i at gå ud og få hældt på, mm-hmm. og så går man hjem og bearbejder det, man har set. Ikke? Mm. Så skolens område og omgivelser skal jo inddrages. For al den viden, forældrene har. Mm-hmm. Der er jo en kæmpe bank af viden og ressourcer hos forældrene, mm-hmm. som jo skal inddrages. Ja. Det var også mit indlæg det sidste forældremøde, det var, hvordan kunne man, når de er begyndt at tale om den der fællesskabsfølelse, også på Stege Skole, og få det med i retorikken, ikke? Ja. Det var også min pointe, at man altså lave en forældrebank, fordi du har jo en modstand i forældre på den lokale skole, fordi de har ikke haft en positiv oplevelse. Ja. Og det er de samme bygninger. Ja.
som de skal gå ind i hver gang. Ja. Men man skal... Det er svært at lave en pool, at vende den, hvis man bliver ved med at gøre det samme. Mm. Så man skal gøre noget nyt. Altså man kan ikke løse, hvordan Einstein siger, man kan ikke løse et problem på samme niveau, som det blev opstået. Mm. Så man er nødt til at flytte sig i forhold til, hvordan tænker man skole. Mm-hmm. Også i dag i forhold til, hvordan tænker man skole-hjemsamarbejde. På Kristrup Skole i Randers, der lavede vi et løb. Et lokalt løb, som forældrene arrangerede. Jeg var med til at lave legeplads, som forældrene lavede, og også fordi der var musikere i forældregruppen, så lavede de en støttekoncert og finansierede den gård. Så der er masser af det. Der er masser af engagement, som forældrene har, som de gerne vil lægge ind i, men det skal ligesom udvides ud over den traditionelle skole-hjem-samarbejde, ikke? Som jo er meget lidt tidsmæssigt. Mm-hmm. Men der er jo masser af muligheder. Masser af... På Langbjergskolen havde en... jeg tror, det var 3. klasse, der havde et projekt med rummet. Og hvor de inddrog, der var en forælder, der kunne noget. Jeg tror, det var en, der havde fået kontakt til den danske astronaut, som jeg lige nu har glemt navnet på. Fuglsang hedder det? Nej. Nej, eller noget, ja. Det er en cykelrytter. Det er en cykelrytter. Det er noget, han flyver på en anden. Nej. Nå, men ja. Du ved, det at have kontakter, mm-hmm. det at have forældre, der har masser af viden, og inddrage det i de projekter, der er, og gøre det som en naturlig ting. Mm-hmm. Og forældrene vil altså altid meget gerne. Vi havde på Langbjergskolen også en klasse, der kom og spurgte, må vi lave en have? Må vi dyrke noget? Vi havde en meget, meget stor sandkasse, der ikke blev brugt. Og den, de fjernede sandet. Og så havde de nogle forældre, der var dygtige til noget med have. Mm-hmm. Og de kom og gav råd og snakkede med børn og inspirerede til, hvordan kan vi dyrke? Hvordan dyrker man en god? Hvordan får man lavet en god humus i jorden? Så de fik masser af viden af forældrene, samtidig med, at de så på det praktiske plan var med til at omskabe en sandkasse til en lille have. Mm-hmm. Så der er masser af muligheder i de ressourcer, der ligger uden for skolen. Og det væsentlige er jo at sammenhæng mellem motivation og engagement fører direkte over i faglighed. Ja. Altså fordi har man oplevet, at jeg virkelig tænkt på, hvordan de her gulerødder kommer til at vokse, ikke? Så kan man jo meget hurtigt komme til at studere, jamen hvad skal forudsætningerne være, mm-hmm. Og så få en viden om det, ikke? Tusind tak, Søren. Velbekomme.